os vaske hænder på Dr. McStuffins måde. Klinikken er åben. Velkommen til Dr. McStuffins sundhedsundersøgelse. Lad os høre, hvad doktoren siger. Diagnosen er stillet. Billerne. Hvad er det nu lige, det er? Baciller er små nævne ting, der kan gøre en syg. De bliver overført fra person til person, når man rører en, der syg. Det er vigtigt altid at vaske dine hænder grundigt med vand og sæbe. Vask dem så, vask dem så. Sæbe, boble, vask dem så. Tak, doktor. Vær med på Disney Junior.